Jeg er meget sømme. Hey! Julemand for corona! Jeg har altså helt fint... Som i julen. Julemanden kan jo ikke dele gaver ud. Jeg kan da bare køre mig ud på min scooter. Jeg er fandme. Jeg er fandme. Det er ikke noget problem! Ja, kom med bare. Jeg har bare lidt feber, tør hoste, træthed, generel ømhed, ondt i halsen, diarré, øjenkatarr, hovedpine, nedsat smags- og lugtesans, misfarvning af fingre og tær, vejrtrækningsbesvær, trykkende fornemmelser i bryst og lidt bevægelsesbesvær. Og de her peberne, og så mangler jeg altså peber, jeg kan ikke smage en skid! Julemand, det er alle symptomer for corona, du nævner. Jamen, jeg kan ikke have corona. Jeg var selveste julemand. Desuden findes corona slet ikke. Gider jeg have corona, så kunne jeg ligge i sengen hele dagen. Corona er sgu ikke en sygdom. Det er noget, man drikker. Nej, Dominisse. Corona er en sygdom. Har du ikke set tv? Jeg magter altså ikke at tænde tv. Har vi tv? Den 3. december i år. Julemanden har corona, så vi kan ikke levere gaverne. Og de fleste nisser ude at finde heksedoktornissen, så vi kan ikke lave gaverne. Lægenisse, tiktoknisse, drillenisse og Briannisse 1, 2 og 3. De er vores eneste håb. I like it. Godt, nu er vi i overtøj. Vi skal bare lige finde kortet. Hvad er der et problem, eller hvad? Ja, er der et problem, Julenisse? Din ansigt! Åh! Good stuff! Jeg har mega dårlig forbindelse! Det er da også træls! Det er det der! Så kan vi ikke finde ham, der hopper op og næsten? Heksedoktor Nissen! Nå, okay. Jamen, så kan vi ikke finde ham. Hvad gør vi nu? Altså, vi kan nok godt finde ham. Det bliver bare lidt sværere. Der er da god forbindelse. Kom. Det er den der vej. Nej, det er den her vej. Nej, det er altså den vej. Nej, det er altså den her vej. Det er ikke den vej. Det er jo, den der den vej. Nej, ja, det er den der vej. Det er den her vej. Det var tæt på. Vi er nødt til at være mere forsigtige. Ja, det må hvis der er nogle mennesker, der ser os igen, så kommer vi altså i knibe. Ja, vi er nødt til at være mere forsigtige. Vi er nødt til at være på samme side. Hvis vi skændes hele tiden, så kommer der ikke nogen jul. Ja. Men altså, kom nu. Vi skal ud og finde heksedoktor Nissen! Yeah!
are you running? Why are you running? Jo, vi er lidt over alt. Han er ikke nogen steder. Jeg vil så gerne hjem nu. Min ben er mega trætte, og han findes jo ikke engang. Altså, hvad mener du? Ja, hvad mener du egentlig? Altså, det er jo 100 år siden, at julemanden bandelyste heksedoktor Nissen. Han er jo sikkert bare død. Heroes never die. Åh, oh, fedt mand, det er mere fitness. Hvad er det? Altså, hvad er det her for noget? Det er fordi på det tidspunkt havde vi den bedste læge nogensinde, heksedoktor Nissen. Han kunne kurere alle sygdomme og hjælpe os med at overleve influenzaen. Så skal vi jo bare finde ham der heksedoktor Nissen for at kurere julemandens corona.